I dag bliver Vejle indtaget af zombier og andre skabninger, der vil gå rundt i byens gader og gøre det lidt uhyggeligt. Det er nemlig snart Halloween, og her i byen tyvstarter de med 2 dage, hvor borgerne kan opleve den kendte tradition på tætteste hold. Det er City Vejle, der står bag arrangementet, og det kan Citychef Marianne Jeppesen fortælle meget mere om. Det er 3. år i træk, at vi laver Halloween i Vejle. Og så vil jeg med det samme sige, at Halloween her i Vejle er ikke sådan noget amerikansk, noget med græsker osv. Det er opbygget på Vejles egne folkemundefortællinger. Historier fra 1500- og 1600-tallet, vi har gravet frem fra vores stadsarkiv, skrevet dem lidt moderne. Og så har vi sådan skrevet det frem, at der er en hovedperson i hver historie. Og omkring de her universer, som jo er noteret fra den tid, der har vi så bygget hele Halloween i Vejle op omkring. Så alle vores aktiviteter kan relateres sådan til historierne. Og her i dag, der sker der jo mange forskellige aktiviteter, og det samme også lørdag, blandt andet er der zombier på værksteder. Ja, altså det er vores zombieværksted, det har vi sådan, det kan du beskrive lidt ligesom en vaskehal. Her der kommer du sådan almindelig ind, og så bliver du zombificeret, og så kan du gå udklædt og sminket ud derfra, og sådan lidt mere falde ind i stemningen, som vi har i gågaden. Så det er sådan et zombieværksted. Derudover har vi også en Halloween Go, det havde vi også i 42. Det er sådan, selvfølgelig ud fra Pokémon Go-tanken. Her der skal børnene bare rundt i byens butikker og finde trofæer, som passer til vores historie, historiefolk fra Vejles egne historier. Så den kører også. Og så, når man er færdig med sin skattejagt, har fundet alle sine trofæer, så er der en oplæsning ned i Drømmenes Teater. Og dernede, der har vi en fantastisk mand, til sådan, der har fortolket vores historier. Og dem læser han op for børn og for voksne, sådan at de bliver fortolket. Og der er skuespillere, der også spiller hovedpersonerne i vores historie, og de vil også være til stede. Og lidt senere i aften, så har jeg også lidt nattevandring. Ja, jeg har den store fornøjelse at gå rundt i byen sammen med Vejles vægter. Det har jeg også gjort de sidste 2 år, det glæder jeg mig til at gøre igen i år. Jeg har 1 nattevandring i aften, og så har jeg 2 i morgen. Så kan man så sige, at det er en nattevandring, når den ligger om formiddagen. Nej, det er bare et godt ord. Vi har 1 i morgen på engelsk, og så har vi også en dansk runde. Og der går vi rundt her i midtbyen 5 steder, hvor jeg så også fortæller 5 af historierne. Og så er der en skuespiller hvert sted, som så spiller den her karakter, som passer til historien. Og udover det, så har vi statister i vores gågade. I hele forløbet, sådan at folk, når de går rundt, kan fornemme, at her er der gang i den. Sådan at det ikke kun er aktiviteterne, men også bare en stemning, man skulle gerne mærke i Vejle gågade. At der er bare Halloween over det hele. Og her kl. 17, der går det jo løs med et stort optog. Ja, vi åbner hele Halloweenfesten med en åbningsparade. Og i år er der godt 80 sådan specialartister med i paraden. Og det er jo en stor fornøjelse. Vi har lige haft sådan en samling og sådan en præsentation af dem alle sammen. Der er Dystopia her fra Vejle, som folk kender fra deres Haunted House, og de drosser lidt ned. De er ikke så uhyggelige i dag, når de går herinde i gågaden. Der er Ungdomsteater, som spiller en stor rolle i vores parade også. Der er folk fra Fredericia Teater dernede. Der er Komediehuset fra Horsens. Vi har fløjet Saus-figurer ind fra Holland. Der kommer et par stykker fra Hannover, lidt fra Malmø og nogle fra København. Så vi samler simpelthen en masse folk, der er dygtige til gadeteater, og kombinerer det med vores egen frivillige. Så der er også helt almindelige skolelærer og kontorassistenter og sådan nogle ting i paraden. Og den går vi igennem Vejle gågade med her, start kl. 17. Og så ender vi på Rådhustorvet, hvor der sådan er en åbningsceremoni, kan du sige, med noget ildshow og lidt optræden. Og så kommer Vejles borgmester, og så skyder han officielt Halloween i gang ved at trykke på en detonator, som så udløser et festfyrværkeri. Det lyder til, at der sker en masse sjove ting her i dag. Hvor mange publikummer regner du med, der kommer hernede, siger det? Jeg ved, du hvad, vejret og sådan noget, når vi laver udendørs ting, og en fredag aften, og folk kan godt være trætte nu og sidde hjemme i sofaen rundt omkring og tænke, skal vi? Og det håber jeg, at de vælger at gøre. Det er jo ikke noget, der er åbent for alle. Jeg håber på en 8.000-9.000. Det er realistisk, og det var vi sidste år med den øde markedsføring, vi har gjort i år. Og tørvejr. Så er det det, jeg håber. Rigtig god fornøjelse. Tak. Det var altså ordene fra en lidt ugenkendelig citychef, Marianne Jeppesen, der altså fortalte om det her store arrangement, der løber af stablen i dag fredag og i morgen lørdag, hvor det er Halloween i alle afskygninger, der altså står på programmet. Indtil det store optog starter kl. 17, så lad os lige bevæge os ind her bag ved mig ved det gamle rådhus nede i kælderetagen, hvor de har et zombieværksted, og herinde kan børnene altså få farvelagt deres ansigt, så de rigtig kan ligne noget af det, man ser på hele denne dag på Halloweenfesten her.
Hanna, du er i gang her i zombieværkstedet. Ja. Og hvordan går det med det? Jeg synes, det går mega godt. Det er mega hyggeligt at være hernede. Ja, jeg har ikke prøvet det før, så jeg er kun blevet overrasket positivt. Og du er i gang med at male det nu her? Hvad er det, I skal have lavet der? Hun vil gerne have lavet spindelvæv og edderkopper. Så nu må vi lige se, om vi kan prøve at få hendes ønske opfyldt. Fordi det er sådan, så hernede, der må man selv bestemme. Og så kan jeg jo bare prøve at gøre så godt, som jeg overhovedet kan. Og det kræver lidt tålmodighed fra den, der sidder i stolen. Det ved jeg ikke. Gør det det? Kræver det lidt tålmodighed? Fordi det går ikke så hurtigt, vel? Nej. Men nu er jeg næsten færdig. Og ellers er der vel forskellige typer ansigtsmaling, man kan få lavet herinde? Der er rigtig mange forskellige. Hvis børnene ikke har et ønske om noget specielt, så har jeg min telefon med, så at jeg kan vise dem nogle billeder, så de kan blive inspireret. Men der er mange, der ønsker både det ene og det andet. Så man bliver udsat for lidt af hvert. Thank you.
Det var så sandelig et rigtig flot og langt optog, der gik igennem gågaderne hernede i Vejle City. Og om lidt, der kommer de ind på Rådhuspladsen, hvor de bliver præsenteret, og så kommer borgmesteren også forbi og trykker på en detonator, ligesom i de gamle Olsenbanden-filmen, og så sker der et eller andet derinde. Vi skal dog ind og have varmen lidt, og det kan vi gøre herovre ved siden af, hvor der ligger noget, der hedder Arresten. Og herinde skal vi møde Emilie Vestergaard, der kan fortælle lidt mere om, hvad de har på programmet i aften. Vi har Halloween i Vejle, og det er by night i aften. Butikkerne er åbent til klokken 21 faktisk, og vi holder åbent til klokken 01 i nat. Og vores personale herinde, de kommer til at få lidt sminke på her til aften. Skal ned og sminkes her på torvet, har vi aftalt. Og så i løbet af aftenen, så i forhold til de sådan, indslag, vi har, så er det mere... vi har sådan en cocktail, der hedder Norsman Sour, som er orange. Og så har vi jo altid nogle uhyggeligt gode anretninger nede hos os. Vi kommer til at servere blandt andet noget græskarbrød og har lidt sjov i maden med nogle sticks. Ja, så, ja. Kommer der til at blive nogle gys her i aften? Så skal det være, fordi vi går rundt og giver folk chok i forhold til vores, hvad skal man sige, vores sminke, som vi skal ned og have på her om ikke så længe. Ja. Og de gæster, I får i aften, er de måske også klædt lidt ud? Det kunne faktisk være rigtig sjovt, hvis de var det. Nede på torvet, der kommer de til at holde noget parade her klokken 5. Om de kommer til at gå herop, det ved jeg ikke. Men det kunne være rigtig, rigtig sjovt. Og så ved jeg, at der kommer noget fyrværkeri herude på et tidspunkt også. Har I nogle gode tilbud på menuen i aften? Vi har ikke nogen specifikke tilbud på menuer i aften, men vi kører det, at vi har noget, som sagt noget græsker, brød og så nogle sjove små mimics eller gimmicks, som sidder i de forskellige madretter, bøgerne og så videre. Prøver at anrette det sådan lidt mere sjov i form af nogle, hvad skal man sige, Halloween-inspirerede farver. Ja. Og det er den store dag med Halloween, der starter her og også fortsætter i morgen lørdag. Hvor mange gæster forventer du at se i aften? I aften forventer vi at se rigtig mange gæster. Vi har rigtig mange bookinger herinde. Lige præcise tal, hvad der står i bookingbogen, ved vi ikke. Der kommer rigtig mange ind, sådan hovedsageligt, når vi har de her by nights. Så det er meget forbigående, der kommer ind og søger heroppe af. Ja, så, men vi forventer i hvert fald omkring måske 100 gæster. Ja. Og det har vi også plads til. Ja. Rigtig god fornøjelse. Tusind tak skal du have. Det var Emilie Vestergaard, vi besøgte herinde på Arresten i Vejle, og de får altså en rigtig travl aften, mens der er Halloween her i byen, og må det ikke også nogle af gæsterne kommer godt udklædt herind til. Det kunne da i hvert fald være rigtig hyggeligt. Og efter en eftermiddag med Halloween på programmet, slutter vi også vores reportage her fra Vejle.